Jeg siger bare goddag, goddag. Det er færdselspolitiet. Jeg så, du ikke havde sikkerhedshjelm på før, da jeg kørte forbi dig. Det, vi kigger efter, det er uregelmæssigheder i folks trafikale adfærd. Det skal man jo altså have. Sådan som ham der, han har lygtefejl. Det går stærkt, når færdselspolitiet er på patrulje. Der bliver holdt godt øje fra førersædet i civilbilen. Goddag, goddag. Har du noget med dit navn på? Kørekort. Tak. Er du opmærksom på, at der er en lygtefejl på køretøjet? Ja, man kan ikke se din venstre forlygte. Det, vi kigger efter, det er uregelmæssigheder i folks trafikale adfærd. Det vil sige, at vi kigger lidt på hastighed og placering på vognbanen, og om man ser ud til at kunne føre sin bil på fuld forsvarlig vis. Der er en mobiltelefon. Ja. Og kan man ikke det, er der konsekvenser. Goddag. Jeg siger bare goddag. Det er færdselspolitiet. Du sidder og bruger din mobiltelefon under kørselen. Så du bliver sigtet for at have anvendt mobiltelefonen under kørselen, ikke også? Bøden den lyder på et klip og 1.500 kroner. Det er godt. Fortsæt god dag. Anders Brahe og resten af færdselspolitiet er hver eneste dag på patrulje for at holde øje med, om fynboerne kan køre ordentligt. Det er meget vigtigt for os, at vi kommer ud og lægger et kontroltryk alle steder. Nu skal vi se, om vi kan vende på ham der. Han har ikke nogen sikkerhedssele på. Og selvom det kan virke som en lille forseelse at køre uden sele. Hey, goddag her. Har du noget med dit navn på? Jeg kører godt. Jeg så, du ikke havde sikkerhedssele på før, da jeg kørte forbi dig. Det skal man jo altså have. Så kan det ende galt, hvis man ikke overholder reglerne. Ofte så ser vi, når vi er ude til færdselsuheld, så ser vi, at det er nogle små forseelser i virkeligheden. Det kan være uopmærksomhed eller en lille smule for høj fart, eller at man ikke har fået monteret vinterdæk. Det er sådan nogle ting, der gør, at man ender i et færdselsuheld. Det er ikke kun her i Nyborg, at der indimellem bliver taget lidt på færdselsreglerne. Og her igen, en der lige speeder lidt op. En morgen, her ved Odinsbro i Odense, kørte 25 over for gult, mens tre bilister tog den for rødt. I en periode på cirka 40 minutter. De kan godt regne ud, at jeg nok godt lige kan nå det og komme over stoplinjen, inden den bliver rød. Men de kan jo også godt nå det, Anders. Ja. Men udgangspunktet det er jo, at det må de ikke. Som ikke-person kan det være meget svært at bedømme, hvor risikabel er egentlig den her adfærd, jeg har. Det er jo ikke sådan, at hvis jeg gør det her én gang, så er det med det samme trafikuheld, og så kan jeg lære det. Tilbage i patruljevognen har Anders Brahe derfor et godt råd. Og man skal bare huske på, se der var en lygtefejl mere. Man skal bare huske på, at det her store fællesskab, som det er, når man bevæger sig ud i trafikken, der er alle forpligtet til at optræde hensynsfuldt. Og det forventer man rent faktisk af de medtrafikanter, man kører iblandt. Fordi dem lægger man mærke til. Og så kan det, indimellem, være sundt at kigge indad. Man har det ofte med ikke at tillægge sig selv en særlig stor værdi i det her puslespil, men det har man jo.